Jeg hedder Mette, og jeg har spillet fagot i 2,5 år. Og jeg startede, fordi at der ikke er så mange, der spiller fagot. Og så kunne jeg rigtig godt lide lyden på den. Jeg synes, den har en helt fantastisk lyd. Og jeg bruger fagotten bare, når jeg øver derhjemme, fordi jeg godt kan lide at spille musik. Men så spiller jeg også i nogle forskellige orkestre, og der får man en hel masse ud af at lære at spille sammen med andre, som også spiller forskellige instrumenter, og så spiller man noget sammen, så det lyder helt fantastisk.